Altså, min hjerne er sådan helt... Det er helt fucking vildt. Man føler, der er sådan lyner en op og sådan. Det er fandme mærkeligt, altså. Det er godt nok syret. Er du okay? Jeg brænder for at få et svar. En række kendte danskere har sagt ja til at tilbringe et døgn i selskab med tre klaverjante vejledere. Jeg tror, det kommer lidt for tæt på nu. Her vil de forsøge at få svar på nogle meget personlige spørgsmål. Nej, hvad er det vildt? Om deres fortid, nutid og fremtid. Og det virker som om, at det ikke var alle, der fik sagt farvel. Nej. Og som kun kan besvares ved at komme i nærkontakt med den åndelige verden. Okay, for det sindssygt. I dette program møder vi skuespillerinde Julie Ølgaard, der søger kontakt med en længe savnet bror. Vi møder den tidligere håndboldspiller Rikke Hørløkke, der er i tvivl om, hvilken retning hun skal vælge i sit liv og i sin karriere. Og vi møder komikeren Brian Mørk, der søger afklaring på nogle helt særlige udfordringer i sit privatliv. Men altså, hvad glæder I jer til i dag? Er der noget, I sådan gerne ville have svar på, hvis I kunne? Jeg har en far, jeg har mistet, ikke? Som ikke rigtig har været der. Og måske han har noget, efter han er kommet ud på den anden side, han har lyst til at dele mere med mig, end han nåede, da han levede. Hvad var der selv? Ja. Jamen, altså, jeg mistede min storebror, da jeg var 12. Og jeg ville fucking give alt for at bare få et minut med ham. Det, jeg allerhelst vil vide, det er jo bare, om han er okay, og om han ved, hvor elsket han er og var, og hvor meget han har præget mit liv. Hvis jeg havde en oplevelse, der var overnaturlig, så min første tanke ville være, hvor du er, Brian, der er noget galt med dig. Du er lidt småstresset, ja. Jeg tror, du er lidt stresset. Det går, hvor du skal snakke med nogle mennesker på nogle piller eller et eller andet. Fordi det der skete jo åbenlyst, ikke? Så grunden til, at jeg siger ja til det her, ikke? Det er, fordi jeg godt kunne tænke mig at få bekræftet mine egne tanker om, at der er nok ikke noget. Selvfølgelig er der ikke noget. Så jeg vil bare have bekræftet, at jeg har ret. Men hvis jeg skulle have kontakt med nogen, så skulle det være min mor, som døde der, var 14 eller 15. Oh, shit, ja. Hvis der var en form for kontakt, kunne det være meget fedt at få åbnet til min fortid, som jeg ikke kan huske. Det gad jeg godt. Nå, for satan. Ej, det er cool, hva'? Ej, dejlig morgen, nu bliver det spændende. Så fint. Hvor vildt, hva'? Udefra ligner det jo noget fra en James Bond-film fra 60'erne. Og det kan jeg rigtig godt lide. Det synes jeg er super fedt. Ej, jo op. Det er ligesom at være hjemme. Same thing. Var det vildt? Altså, jeg forestiller mig, der er flere soveværelser, så det der bare sådan chiller sig. Tror du ikke det? Men det her, man gerne vil sove, ikke? Det er jo virkelig godt til det, vi skal bruge det til. Der er rum, og der er højt til loftet, og der er lys. Ej, hvor er det syret. Man kan meget let komme ind i sådan en indre ro og blive zen, forestiller jeg mig. Jeg får lidt lyst til at hoppe i. Gør det, Brian. Det ser meget indbydende ud. Jeg synes, du skal prøve. Er det sådan en vinterbader, Brian? Vinterbaderen fra Kalundborg? Så gør jeg det fandme. Ja, gør det. Vær lidt frisk, ja. Mand. Den første spirituelle vejleder, de skal møde, er håndlæseren Krumme. Ved at læse i deres hænder, giver hun et øjebliksbillede af deres nutid og personlighed. Jeg betragter hånden som sjælens spejl. Når jeg kigger i hænderne, så kommer alle hemmelighederne frem. De dybeste, som du ikke engang selv tør erkende og indse. Hænderne afspejler din personlighed, din karaktertræk og giver mig indblik i personens liv lige her nu. Ej, det er lidt spændende. Håndlæsning er jo det, der lyder mest fjollet, ikke? Det er det mest hokus-pokus-agtigt af det hele. Så det glæder mig faktisk en lille smule til. Du har de vanvittigste hænder. Man kan ikke finde ud af det. Og især, når du har sådan noget, du ved godt, sådan meget blødt tissemandshud på din inderside og dine fingre. Men det kunne være sjovt, hun ikke kunne se, hvem det var. Så ville hun gætte mine hænder fra dine. Det bliver ret intimt med de her hænder, med jeres personlighed og jeres styrker og talenter. Men inden vi går ind og kigger på linjerne, så skal vi lave en blindtegning. I må ikke kigge på papiret, når jeg tegner. Det er fordi, det er jeres underbevidsthed, der tegner. Så jeres underbevidsthed har alle mulige ting, som man måske godt ved, men det kan godt være nogle ting, som man ikke lige tænker over til daglig, med skjulte følelser eller tanker. Men altså, tag den op sådan her, og så kigger I herfra.
og så kører I hele vejen rundt. Så I ser på papiret, hvor I vil starte, og så tegner I, hvordan I synes, omridset det ser ud. Og vi gør det nu? Ja. Sæt, mand. Ej, hvor larmer, ikke? Mm-hmm. Det er mig. Jeg er færdig. Jeg også. What? Jeg var det grimt. Hvordan kan I være færdige? Det gør så ikke lige så umage, som du gør. Shit, mand. Nu er jeg meget usikker med min hånd, fordi jeg er så hurtig. Jeg har tegnet en bit fod. Må man kigge på sin hånd? Nu må du gerne kigge, ja. Jeg synes, Rikke, hun er sådan, det er sådan lidt skulpturagtigt. Det kunne godt være sådan lidt stå på Luciana eller sådan noget. Jeg synes, det ligner hånden på en salamander. Det kunne det godt være. Altså, det, I har tegnet, det er jo, hvordan I har det. Og det er ikke en generalisering. Det er kun et øjebliksbillede. Så det er lige nu og her. Men jeg synes, I skal skrive, hvad de forskellige fingre det betyder. Jeres tommelfinger, det er vilje og stædighed. Pegefingeren, det er det, som I beskæftiger jer med til dagligt. Så har vi psyken på langemanden. I kan skrive psyke, ego og ansvar. Så har vi ringfingeren, det er kærlighed og optimisme. Ej, hvor dejligt. Lillefingeren, det er kommunikation. Lad os starte lidt med din vilje, med din stædighed. Den måde, du ligesom har formet dine tommelfinger på. Der er du sådan rimelig robust i din stædighed. Men du har ligesom lavet den her ret tydeligt, ikke? Mm-hmm. Den her. Og det er den måde, som du taler på. At der lever du dig meget ind i din snak. Også selvom det er kommunikationsfingeren, så er der sådan en vilje i din måde at kommunikere på. Er du med? Yes. Godt. Så tænker jeg, at du har lidt korte fingre. Ja, det er hobbithånden. Ja. Ja. Men når man har korte fingre, så er det kort lunte. Jeg har haft en meget kort lunte, da jeg var yngre. Jeg synes faktisk ikke, jeg har en så kort lunte mere. Altså, nu skal det eddermame gå lidt tæpt. Nu skal der ske nogle ting. Ja, og jeg bruger meget tid på at have mere tålmodighed og bære mere over med ting, end jeg gjorde, da jeg var yngre. Det, men du har jo ret. Altså, det er jo, på den måde er det jo sjovt. Kom, hit me. All right. Du har lavet et ret stort mellemrum her. Så når du har det her store område, så er der nogle udefrakommende personer eller begivenheder, som fylder lidt meget, hvor du måske skal være lidt bedre til at skulle sige fra. Man kan godt kalde det sådan en lidt følsom periode, du er inde i lige nu. Når jeg kigger indad, så rammer hun meget rigtigt, fordi det er en af de ting, jeg skal øve mig på, nemlig at sige fra. Det siger min mand i hvert fald. Det, der sker hos dig, er egentlig sådan lidt mixet, fordi at dine fingre, de går sådan lidt hver deres vej. Og det er egentlig også den måde, som du arbejder på, at så finder du lidt på det, og så finder du lidt det. Og din kreativitet, det er også meget stor empati, du har, der ligger hernede på månen her. Det er egentlig ret vigtigt for dig, at der er god stemning, at der er god energi. Du er ret god til, at ting egentlig ikke skal handle om dig. Du er ret god til at fange, hvordan andre har det, men det altid skal handle om dem og ikke om dig. Det er meget rigtigt. Jeg kan faktisk ikke lide, at det handler om mig. Der er ikke nogen, der skal holde en tale for mig. Der er ikke nogen, der skal rose mig. Der er ikke nogen, der skal tale om mig. Jeg kan virkelig ikke lide det. Det er modbydeligt. Og det var, jeg ved ikke, hvordan hun kan se det på min tegning af min hånd, men det ramte hun rigtig, rigtig godt. Nå, jeg synes, vi skal kigge lidt ind i jeres hænder. Altså, for eksempel har vi din hjertelinje. Den går ud her på pegefingeren. Og din pegefinger, det er dit arbejde, eller det, du beskæftiger dig med. Så rent følelsesmæssigt, når det er, vi har med hjertelinjen at gøre, så kan du ikke være sammen med hvem som helst. Altså, du gider simpelthen ikke. Du er utrolig selektiv med, hvem du er sammen med, hvem du vælger, og hvad du arbejder med, og hvad du egentlig overhovedet gider beskæftige dig med. Du er en hård banan. Mega hård banan. Og det er altså, det er ikke noget negativt, når jeg kalder jeg det for en hård banan. Hård banan. Ja. Men sådan nogen har vi også brug for, ikke? Og du har så ikke mere karriere. Ej. Det er sluttet for 3 år siden. Ja. Jeg kan sige, ej, du har vundet det guld, du skal vinde. Den kommer sgu ikke. Hvor gammel er du? Jeg er lige blevet 40. Okay. Jamen, se her. Du har simpelthen trekanter hele vejen hen, ikke? Her, der har du været, og nu er du på vej ind i den her succes. Nej, yes! Der er håb forud. Ja.
Så dine to skæbnelinjer, som du har her. Mm. Den ene, den følger det normale familieliv og arbejde, bum bum bum. Og så har vi det andet, hvor det godt må være meget utraditionelt og skævt og skørt og anderledes. Og det er ligesom de her to verdener, du er rigtig god til at være i på én gang. Det har du ikke altid været med det, du blev. Det er helt rigtigt. I love it. Jeg laver meget forskelligt i dag. Men det er jo helt vildt. Og så har jeg en helt, du ved godt, knaldet den samme mand i 21 år. Eller hvad man siger. Det er en meget lang samleje, synes jeg. Altså. Kom, Julie. Jamen, jeg sidder lidt og er ret fascineret over den der trekant, du har der. Det er dine succeslinjer. Men det, jeg egentlig bare vil sige med de her trekanter, det er bare, at du altså, får fremhævet alle dine talenter og alle dine kvaliteter ud over det. Altså, en ting er, at man har talenter, evner og kvaliteter, og noget andet er, om det rent faktisk kommer ud, og det gør det. Hvor gammel er du egentlig? Jeg er lige fyldt 35. Okay. De her succeslinjer, ikke? Mm-hmm. De starter, når du bliver 40. Så alt det, du ligesom går og arbejder med nu, det, du går og dygtiggør dig med nu, det giver fantastisk pote. Det er sjovt, at du nævner lige det med 40, for jeg har sådan en, der altid har fået at vide, at jeg var for ung til det, ja. Jeg skulle. At når jeg blev ældre og ville... Jeg skulle være en karakterskuespiller, som ligesom ville kunne falde ind til den, men jeg har altid set for ung ud i forhold til, hvad jeg skulle, så min karriere ville tage fart, når jeg bliver ældre og sådan noget. Og det er bare sjovt, du nævner det. Ja. Det er faktisk healer-linjer, du har der. What? Mm-hmm. Healer-linjer? Mm-hmm. Ja. Om du er på arbejdet, eller om det er din dagligdag, så er du bare yderst behagelig at være sammen med. Og det er jo også en form for healing, at du er helt stille og rolig. Og så har vi din omsorgslinje her. Det er en rigtig kvindehånd, vi har her, ikke? Det var det, jeg sagde til dig. Det var også det første, jeg tænkte. Han er blevet feminin med tid. Ja. Altså, det er meget sjældent, at jeg ser så optimistiske og positive linjer i en mands hånd. Jeg synes bare, det er meget positivt hos dig med alt det her kærlighed, der er i dig. Alle de her følelser og... Jamen, når Rikke og jeg, vi griner af, at Brian har en feminin hånd, så er det fordi, at Brian er jo bare en stor, dejlig bamse. Altså, han er jo et sødt, sødt menneske. Men han ser jo ikke ligefrem feminin ud. Er det der hår? Ja, det er din maskulinitet. Og det er der, det sidder. Det er det der hår, og resten er feminin. Træk vejret. Det er din handlekraft. Jeg er blød med omkring rigtig, rigtig mange forskellige ting. Og jeg har aldrig nogensinde været en hård negl på nogen tænkelig måde. Men at hun kunne se på mig, bare lige sådan, at jeg er en blød mand, irriterer mig en lille smule. Tak fordi, at jeg fik lov til at grine sammen med jer. Og, tak. Tak fordi du var over med os. Jamen selvfølgelig, jeg synes, det er en fest. Ja. Det har været en fornøjelse. Ja, tak for det. Ha' det godt. Tak. Hej. Bløde Brian. Den bløde banan. Bløde banan. Den næste spirituelle vejleder, de skal møde, er det klaverjante medium Sebastian, der tager kontakt til de afdøde, som de savner allermest. Og på den måde forbinder han nutid med fortid. Når jeg har kontakt til de afdøde, kan jeg ofte mærke den måde, de har forladt vores verden på. Og så ser jeg det som min opgave at give budskaber videre til de efterladte. Det synes jeg nemlig er rigtig, rigtig vigtigt. Den, jeg gerne vil i kontakt med i dag, det er min storebror Rasmus. Jeg mistede Rasmus, da jeg var 12, og det var en måned før hans 18-års fødselsdag i en bilulykke. Der er ikke gået en dag siden, hvor jeg ikke har tænkt på ham, og hvor han ikke er med. Og hvor jeg ikke har vil give alt, hvad jeg nogensinde har opnået, og hele mit liv for at bare få 5 minutter med ham. Min mor døde, da jeg var en dreng, og hende vil jeg gerne have kontakt med. Hun døde af en hjerneblødning. Hun stod vasket op, og så faldt hun ned. Og så var hun død på dagen efter. Jeg sad og læste tegneserier. Og så kommer min stefar ind og siger, hey, Brian, kan du tage resten af opvasken? Mor, hun skal på sygehuset. Og så, det var sidste gang, jeg så hende.
selvom jeg var 14-15 år gammel, så kan jeg ikke huske noget som helst om hende. Hvis der var en form for kontakt, kunne det være meget fedt at få... Jeg vil gerne have de minder tilbage, egentlig. Få åbnet til min fortid, som jeg ikke kan huske. Det gad jeg godt. Den, jeg gerne vil i kontakt med, er min biologiske far. Som jeg egentlig ikke rigtig har haft noget at lære at kende i løbet af mit liv. Han døde af kræft, men det kom meget hurtigt. Så der var ikke så lang tid at løbe på og nå at lære ham at kende. Men jeg nåede der og stifte bekendtskab med ham et par gange, inden han sov ind. Og måske han har noget, efter han er kommet ud på den anden side, han har lyst til at dele mere med mig. Hej. Hej. Jule. Sebastian. Hyggeligt. Ja, værsgo. Tak skal du have. Det jeg gør, når jeg laver afdøde kontakt, det er, at jeg tager kontakt til de afdøde, som du har på den anden side. Ja. Og så er det op til dig, om du kan relatere til dem. Indimellem kan det godt være, at spørge, om det giver mening for dig, og der er du velkommen til at spørge ind til det, hvis det ikke giver mening. Mm. Godt. Men lad os se, hvad der sker. Yes. Jeg starter lige med at stille ind på dig, stille ind på den åndelige verden, og så må vi se, hvad der sker. Det første, der kommer til mig, det er en mand. Forholdsvis lav mand, vil jeg sige. Jeg er 1,74. Ja. Han er måske lidt lavere end mig, vil jeg sige. Plus minus. Og jeg får den her følelse af, at han er meget humoristisk. Han er meget humor, meget ikke kreativ mand, men det, altså, han tænkte anderledes, vil jeg sige. Han beskriver en mand, som på en del punkter minder om min morfar. Ja, sådan... Det lyder lidt underligt, men kan du huske, han havde sådan... I ansigtsformen, der ligner han lidt Ove Sprogø. Altså ikke at det samme træk, men i ansigtsformen. Sådan ja. Et lille tæt ansigt. Ja, det er ikke helt siden af, faktisk. Min morfar lignede både ham og hans brødre lignede Ove Sprogø ret meget. Okay, ja, godt. Det er det billede, jeg får i hvert fald. Ja, det er ikke helt siden af. Ved du, om din morfar var meget glad for kaffe? Jeg ved ikke, om han var glad for det, men han drak det hele tiden. Jamen, okay, ja. Han viser mig bare hele tiden at drikke kaffe. Altså, bare meget kaffe. Ja, godt. Helt enkelt. Har du samme tendens? Drikker du meget kaffe? Jeg drikker ikke meget kaffe, og jeg begyndte på det, da jeg var 7. Ja. Hjemme hos dem, faktisk. Interessant. Så er det, han måske siger med det. Der er et meget berømt billede af mig, der står som en lille bitte dreng, og drikker kaffe direkte af kolben hjemme hos mine bedstefædre. Fantastisk. Det var sjovt. Jeg er vokset op meget hos min mormor og morfar. Og der drak vi sindssygt meget kaffe. Jeg begyndte selv at drikke kaffe til maden, da jeg var 6 år gammel, tror jeg. Vi fik ikke saftvand eller vand til maden. Vi havde kaffe i et krus. Og så sad vi og spiste aftensmad og drikke kaffe. Så der tænkte jeg, det var sgu da egentlig meget godt ramt, egentlig. Det var jeg lidt... Det var imponeret over. Ja, så han er igennem. Jeg tager kuverten og ser, om den person, der ligger i den her kuvert, har mulighed for og lyst til at komme forbi. Der kommer en herre igennem. Han giver mig sådan en følelse af hurtig hjertebanken, så det gik hurtigt, altså med hensyn til, at han stod, ville kunne relatere til det. Ja. Han bliver også, altså er han faldet på cyklen eller sådan noget, fordi han bliver ved med at vise mig sådan en cykel? Det tror jeg ikke. Altså, okay. Det var ikke det, han døde af. Nej, okay. Nej, okay. Og det var heller ikke noget trafikuheld eller lignende? Jo, det var det. Men hun beskriver faktisk, at du har evnen til at kunne sanse den her verden. Så er der også nogen, der savner ham forfærdeligt meget, ud over dig. Det er der. Nu bliver jeg meget berørt. Undskyld, han blev nogle gange nødt til at skubbe jer væk. Det var heller ikke noget trafikuheld eller... Jo, det var det. Nå, okay. Han viser mig noget med at blive hævet i ørerne. Ved du, om han blev det? Han viser mig bare det der med, at der bliver hede i ørerne. Og det han rullede også altid mine ører. Nå, okay. Fantastisk. Eller, det er det jo ikke, men ja. Okay. Jo, lige nu vil jeg meget gerne herkomme og gøre det igen. Ja, det men det. Dengang, men det, den... ikke, det var så fedt. Nej, det kan jeg godt forstå. Men det er derfor, at altså, han viser mig bare det her med ørerne her. Og dermed, hvad siger du, han gjorde? Rullede, eller hvad? Hun tog sine hænder, og så rullede han den. Det gjorde sindssygt. Ja, det er jo det. Au, ja. Okay. Min storebror han havde sådan en tendens til at rulle mine ører, så jeg blev helt varme, og det gjorde skide ondt. Eller sådan kramme mine hænder sammen, så de blev helt mærkelige, så jeg nu kan folde dem på en mulig mærkelig måde, fordi der bare ikke er nogen led tilbage.
Min mor døde, da jeg var en dreng, og hende vil jeg gerne have kontakt med. Jeg vil gerne have de minder tilbage, for åbnet til min fortid, som jeg ikke kan huske. Det gad jeg godt. Er det en kvinde, det drejer sig om? Ja. Fordi jeg bliver meget sådan, varm om hjertet, meget rørt, sådan en hjertevarm, kærlig følelse. Det virker som om, hun er mere stille anlagt, og sådan ikke generet, men bare stille på en måde. Men når man så kom helt ind til hende, og når hun var tryg, så åbnede hun virkelig op, og så havde hun enormt meget humor, føler jeg. Mm-hmm. Giver det mening for dig? Jeg ved, at hun er meget stille. Ja. Og måske lidt generet i det. Ja. Måske mere stille bare. Men humoren kan jeg ikke rigtig huske. Og det er ikke det samme, som hun ikke havde humor. Nej. Jeg kan bare ikke rigtig huske det. Ja, og det kan godt være, at du er skeptisk over for den her verden. Og det er også fint, det er okay. Men hun beskriver faktisk, at du har evnen til at kunne sanse den her verden. Nå. Så det vil sige, at indimellem så har den nogle fornemmelser, som du bare skal lære at lytte til. Og du kan faktisk også indimellem høre. Sådan en sjæle sans ting. Ja, det kan man godt kalde det, hvis man vil kalde det det, ja. Jeg vil sige, hvis jeg har en sjæle sans, så er den elendig, fordi den har aldrig fortalt mig, at den er der. Og så har du en kuvert med. Den, jeg gerne vil i kontakt med, er min biologiske far, som jeg egentlig ikke rigtig har haft noget at lære at kende. Kan du huske om ham, der er på billedet her? Kan du huske, om han hostede og hakkede til sidst? Ja, jeg tror nok, han havde noget lungecancer. Ja, fordi det er det, jeg hører. Han var en meget følsom mand, der havde svært ved at være i livet til tider. Og det virker også som om, at allerede i en ung alder, da han var yngre, at der skete nogle ting, nogle omvæltninger i hans liv, som han ikke havde regnet med. Er det noget, du ved noget om? Jeg tror nok, han havde 4 forskellige børn med 4 forskellige kvinder. Ja, okay. Godt. Ja. Det virker som om, at han ikke altid kunne finde balancen i at få styr på sine tanker og få styr på sine følelser. Forstår du, hvad jeg mener med det? Jamen, han har jo ikke rigtig været der. Nej. For i hvert fald mig og min ældre bror. Okay. Så jeg føler også den der ubalance, der er. Altså, han ville rigtig, rigtig gerne, men han kunne ikke. Er det din mor? Okay, ja. Fint. Jeg er blevet far. Kan hun der, hvor hun er, ja. Kan hun se sine børnebørn? Kan hun se, hvad der foregår? Ja. Mm. Okay. Ja, det kan hun. Hun kan godt se sine børnebørn og følge med i deres liv. Og i dit liv også omkring det. Fordi hun giver mig den der følelse af, at der er hun glad for, at du tog den beslutning, at du skulle have børn. Okay. Ja. Fordi det virker som om, på det plan, der er du gået lidt imod i forhold til, hvad hun havde troet. Det var noget, man vil sige, ja. Er I flere børn? Om jeg har søster? Ja. Ja, jeg har en bror også. Godt. Fordi hun siger, nu forstår du hende også bedre, når hun siger, så skal jeg lige have sat den igen. Tak. I er noget af det bedste, der er sket for mig. Nå. Det er også den følelse, du har med dine børn. Ja, er du vild? Selvfølgelig er det. Så nu kan du måske... Hun er glad for at se, at du er i samme situation nu. Ja. Ja, så det er det, jeg skal sige fra hende. Tak for det. Jeg håber, du kan bruge det. Ja, det håber jeg også. Tusind tak for det. Så er der også nogen, der savner ham forfærdeligt meget. Ja. Udover dig. Det er der. Og det må du gerne hilse. Og han begynder faktisk at tale om mor, altså jeres mor. Hun er et meget, meget fint menneske. Mm. Altså. Og derfor så beskytter han hende rigtig, rigtig meget. Han er selvfølgelig gået videre over på den anden side, men han kommer ofte og besøger hende. Fordi at man kommer selvfølgelig så aldrig over sorgen, når man mister et barn. Han kan godt mærke på dig, hvis der er noget galt, hvis han for eksempel besøger sin mor eller jeres mor for eksempel. Og så er det ligesom om, så bevæger han sig hen mod dig.
på det tidspunkt på 12. Bor I meget langt væk fra hinanden, der er din mor? Eller ja, lidt. Ja. Ja, fordi den følelse giver han mig, at det er ligesom om, så vil han være til stede, så er han hurtigt til stede hos dig, men det er ligesom om, der er noget afstand, ikke fordi han tager toget eller noget, det er slet ikke det, men han giver mig bare den der følelse, at der er noget afstand. Det er rent nok, min mor bor i USA lige nu, men jeg synes egentlig, vi har et ret tæt familiebånd, og jeg tror, at når man har været udsat for, hvad vi har været udsat for, så vil det altid være en smerte, som aldrig nogensinde bliver helet. Det er det, jeg skal sige til dig. Dejligt. Har du nogle spørgsmål? Nej, det tror jeg bare. Var det fantastisk? Tak! Ja, selv tak. Når man savner nogen så meget, som jeg savner min storebror, så tager man jo for helvede alt, hvad jeg kan få, der kunne minde om ham, eller være et tegn, eller whatever. Så jeg er da glad for det der, fordi det gav mig et sekund af et eller andet, der kunne være med Rasmus. Okay. Så fornemmer jeg også en stor sårbarhed omkring angst hos ham. Så jeg fornemmer, at han var hunderæd. Og hvad var du hunderæd for? Mig. Han var ikke hunderæd for dig. Fordi hvis der var, nu bliver meget berørt, hvis der var noget, der betød noget for ham, så var det hans børn. Og derfor blev han nogle gange nødt til at... Undskyld, han blev nogle gange nødt til at skubbe jer væk. Men det har han jo også sat sit eget behov for, frem for sine børns behov. Fordi at han blev... Han blev kvalt i deres selskab, eller hvad det er. Det er den følelse, jeg får, ja. Mm. Han har gjort det så godt, han kunne. Ja, det hører jeg også. Så, og han kunne ikke gøre det anderledes. Han havde ikke mulighed for at gøre det anderledes. Det hører jeg også. Så det er faktisk det, jeg skal sige til dig. Mm. Jeg synes egentlig, mødet med Sebastian var inspirerende, og jeg havde egentlig lyst til at blive siddende efterfølgende. Fordi han havde en eller anden evne til alligevel at skabe en kontakt til mig. Men jeg bliver en lille smule berørt af, at han bliver berørt. Fordi han lige pludselig, da han begynder at græde, synes jeg faktisk, det er en lille smule ubehageligt kort øjeblik, for jeg kan jo se, at det påvirker ham virkelig, de der ting, han får ind. Nå, nu synes jeg, vi skal have noget vin. Det har været spændende, og nu skal vi have noget mad. Er der mad? Eller noget, et eller andet. Der er mad og vin. Og det forstår vi. Det er en virkelighed, du ved. Det kan godt påvirke mig følelsesmæssigt, tak. Hvad skal vi have at spise? Fordi jeg er en lille smule... Er du kredsen? Jeg er lidt skeptisk over for det der. Det tror jeg ikke, du skal være så bange for. Det ser meget lækkert ud. Jeg har fået to ting at vide i dag, som jeg ikke var klar omkring mig selv. For det første, jeg kan hele, som vi fik at vide i håndlæsningen. Og den anden var, at jeg faktisk havde en sjælesans. Det fortalte han mig op, Sebastian. Nej. Jeg var selv klar med det. Nej. Nej, du... prøv lige at høre her. Det kan jo være noget med men det der healing at gøre, du ikke ved, du har. Du ikke har dyrket det område hos dig selv. Men at hun fortæller, at du har et eller andet med noget healing. En eller anden linje, der viste, at du havde en eller anden evne, du ikke lige havde sat i spil. Og at han så siger, du har en eller anden sjette ting et eller andet sted, som du ikke rigtig opdagede endnu. Det kan jo godt hænge sammen. Så der er jo mange ting, vi måske, som vi faktisk først opdager, når vi bliver bevidstgjort om det. Altså, det kan jeg godt gå med. Så rigtigt. Skål. Og tak for en hyggelig dag. Ja. Indtil videre. Tak for godt sysk. Ja, skønt. Den sidste spirituelle vejleder, de skal møde, er den klaverjante coach Rikke. Hun er rådgiver for nogle af landets største erhvervsledere og kan give råd og vejledning om fremtiden. Når jeg arbejder, så henter jeg beskeder og budskaber ned omkring de personers potentialer og muligheder og giver dem det skub, som de måske har brug for til at kunne tage handling. Og det gør jeg med at bruge mine klaverjantiske og intuitive evner. Det, jeg gerne vil have svar på i forhold til min fremtid og sådan noget, det er jo selvfølgelig meget med arbejde og hvor jeg skal gå hen og hvor jeg skal være og sådan noget, men jeg tror egentlig, jeg vil have hende tale til at begynde med, fordi det synes jeg er mere interessant. Jeg er spændt på at høre, om hun har nogle bud på, hvad jeg skal i fremtiden. Lige nu sidder jeg og er min egen enkeltmandsvirksomhed og har været nogle gange ude at snuse med tanken, om jeg eventuelt skulle have ansat og udvide og konceptualisere-agtigt noget, jeg kan. Så jeg er lidt nysgerrig for, hvad hun tænker i forhold til,
Hvad for en retning skal jeg tage fremover? Hvis hun kan fortælle mig noget som helst om fremtiden, så vil jeg egentlig gerne vide noget om min karriere. Et par komikerkollegaer og jeg har i et par år arbejdet med at lave podcasts. Og det er blevet rigtig populært. Det er sådan en komikerpodcast, som folk lytter til i tusindvis. Og lige nu er det bare en dyr hobby, som vi har kastet rigtig mange penge i. Og vi tænker, vi vil gerne gøre det her til et firma. Men er der penge i det? Og kan det løbe rundt? Og er det en god idé, egentlig? Og Rikke, sådan rent indledningsvis, så vil jeg lige starte med at fortælle dig, hvordan jeg arbejder. Ja. Det jeg kan, er, at jeg kan se dine muligheder og dine potentialer, og jeg kan se mulige forhindringer. Når det så er sagt, så har du altid dit fuldstændig eget frie valg til at gøre med det, du får her, hvad du vil. Så synes jeg, vi skal gå i gang. Jeg har sådan en følelse af, at du ville være vanvittigt dygtig til nogle gange at lave strategi, eller lege med strategi, eller lave strategispil, eller altså ting, hvor man ligesom sådan rent abstrakt kan se nogle ting, og kan se nogle ting udvikle sig. Kan du genkende det? Det kan jeg også lidt genkende, ja. Ja, er du vild med at spille sådan nogle strategispil? Jeg kan godt lide at spille strategispil, ja. Ja, og jeg føler faktisk, du er sindssygt god til det, og jeg får sådan lyst til at sige til dig, kunne du ikke prøve at bruge det i noget af det andet, du laver? Jeg kommer tit til en teamkanal eller et produktionsselskab, ja, som gerne vil lave et tv-program, eller synes, de ikke rammer en bestemt målgruppe. Og der kommer jeg til at sige, at jeg tror, at den rigtige strategi for at nå hen og forfatte de her mennesker, er at gøre sådan her, sådan her, sådan her. Gør jeg rigtig meget. Det var fedt. Så det er... Nå, men så er det jo fantastisk, så lever du vel forhåbentlig af det. Jamen... Så får du forhåbentlig honorar for det. Eller ja, det nogle gange gør jeg, ja. Nogle gange? Ja, det er skide godt. Nå, men så giver det jo super mening. Ja, det giver meget god mening. Ja, og nu får du så... Nu vil jeg gerne lige sige til dig, sæt dig lige godt fast på stolen, fordi om lidt får du måske et chok. Nå. At det her med at skulle være mor har været inde over din måde at være her i Danmark på den her gang. Mm-hmm. Kan jeg tjene penge på det? Jeg har en følelse af, at jeg ikke er i nærheden af at være færdig med at kæmpe med det. Hold da kæft, hvordan kan hun vide det om mig? Og nu får du så, nu vil jeg gerne lige sige til dig, sæt dig lige godt fast på stolen, fordi om lidt får du måske et chok. Nå. Fordi det, du gør, det er, at du laver det samme, som jeg gør. Det kommer lidt bag på mig, vil jeg gerne regne. Hvordan gør jeg det? Du får informationer igennem dig til at se de ting, som du ikke har nogen chance for at se. Så det er ikke engang mig selv, der gør det? Jamen, gør det noget, hvis det virker. Altså, kunne du bare godt lide tanken om, at det var mig, der fandt på de fede ting? Jamen, jeg kunne også godt lide tanken om, at folk synes, det var super genialt, det jeg sagde. Men det er bare desværre ikke mig. Rikke siger noget, som de to andre også har sagt til mig. Og det er, at jeg har de samme evner, som de har. Og det er jo ikke noget, jeg selv kender til. På trods af, at du selv gør det så kraftfuldt, så er du sindssygt mega skeptisk over for, at man kan gøre det. Ja, ja, ja. Når jeg bliver trukket sådan hen til der, hvor du er nu, så føler jeg også som om, at du gerne vil finde en eller anden form for afklaring. Altså, jeg føler, at du har behov for en langt større grad af mening med det, du laver. Jeg har haft lidt udfordringer med at finde mig til rette i den her fitnessbranche. Altså, jeg føler mig ikke sådan, selvom jeg har trænet min liv, så har det jo ikke været, der, jeg ligesom har følt mig hjemme. Og det, jeg får ind på dig omkring det med meningsfuldhed, det er, at du tager også nogen ind, som har flere udfordringer. Jeg vil beskrive det som, at det godt kunne være sådan mere utilpassede unge mennesker. Mm. Bare det at vide, at du kan hjælpe et menneske til at ligesom komme tilbage på sporet igen, det er mega motiverende for dig. Endnu på dybere plan er det bare mere meningsfyldt, Rikke. Mm. Kan jeg tjene penge på det? Jamen prøv at høre, vil du være? Jeg vil bare sige det til dig, meget. At det er pisse ligegyldigt. Ja. Fordi at det er faktisk ikke en skid, det der driver dig. Så egentlig vil jeg sige sådan, jamen, måske kan du ikke tjene en krone på det, måske er det sponsortid. Til gengæld så kan du hente noget, der er langt vigtigere. Og noget, der er langt vigtigere for dig, det er den følelse af faktisk at gøre en forskel for noget, hvor det er lidt svært. Ja, det er rigtigt. Hvis jeg sådan kigger lidt ud i din fremtid, så ser du har et potentiale til at lave et koncept, som kobler alle de her forskellige ting, du kan, og hvor du ligesom får aktiveret andre, der er alle dig. Om signifikatoren er, at man har været vundet OL, eller man, men i hvert fald sådan på en eller anden måde elite, og så har man ligesom brug for at give noget tilbage. Mm, ja.
Jeg håber, det vil kunne give dig. Ja, lidt. Tak. Tak for mig. Er du ikke går herfra og mere forvirret? Jeg tror lige, jeg skal lade det bundfælde. Ja. Men tak for pæne ord. Jeg synes, det har været mega givende. Og hun satte gang i nogle ting, som jeg måske godt et eller andet sted vidste. Men som er rigtig fedt at få sagt højt igen. Og det kan være, der sker nogle omstændigheder, så jeg om et år har gjort en forskel på nogen. Jeg mærker også sådan en enorm sorg og skuffelse inde i dig, som påvirker dit eget selvværd. Min følelse er, at det har noget med din familie at gøre. Mm-hmm. Måske mest over for dine børn. Har du to børn eller tre børn? Jeg har 2-3 børn. Og det er sjovt, ikke? Jeg kan heller ikke se, hvorfor kan vi ikke sige det konkret? Det er, fordi jeg har 2, jeg selv har bygget, og så en, jeg har fået foræret. Nå, hvor er det interessant, for jeg siger også 2-3 børn. Det er virkelig mærkeligt. Og jeg føler, at du konstant har sådan en besynderlig underliggende dårlig samvittighed. Jamen, det har jeg også. De bor ikke hos mig. Det er jo et kæmpe stort problem for mig, at de ikke bor hos mig. Ja, og det er den... Jeg synes jo, de burde gøre jo. Ja, det kan jeg godt forstå. At jeg ikke er der som far, ikke? Ja. Og føler, du tager et kæmpe ansvar for, at nu har du altså sat de her dejlige børn i verden, og at det aktiverer det her fiasko-knap ind i dig. Og jeg får at vide, at jeg skal sige til dig, at du er ikke nogen fiasko. Det eneste, som du mangler, det er alligevel at tage og kæmpe noget mere, fordi jeg føler som om, at du alligevel giver lidt op. Og det kan godt være, at du selv synes, du har kæmpet, men så er det ligesom om, at nogle gange tager det svært bare lige længere tid. Jeg har en følelse af, at jeg ikke er i nærheden af at være færdig med at kæmpe med det. Godt. Jeg bliver næsten mundlam, og hun rammer så præcist. Og det var et af de tilfælde, hvor jeg tænker, hold da kæft, hvordan kan hun vide det om mig? Mit startspørgsmål, som nu føles det lidt som, det blinder i virkeligheden i forhold til andet, du har sagt. Du er skøn, du er. For det var et arbejdsspørgsmål, men det føles det bare lidt uvigtigt nu. Jeg ser det som om, at du egentlig sådan blevet mere åben for at lave swap, hvor du både er her nationalt og internationalt. Mm, hvor tidligere havde du faktisk ikke den idé om, at Danmark var dit hud-agtigt. Jeg tror ikke, jeg følte mig forstået i Danmark, hvor at nu, hvor jeg har været væk 2 år og har arbejdet i USA og sådan noget, og er kommet tilbage, så føler jeg meget mere en symbiose med, og jeg elsker at være hjemme, og de projekter, jeg har gang i herhjemme, og mine kollegaer og de mennesker, altså jeg elsker at være hjemme. Fordi... Og hvor meget du har fået lov at ligesom blive set som den, du er nu. Ja. Jeg tror, jeg er blevet bedre til at sige ja til de muligheder, som dumper ned i min turban, hvor nu er det mere sådan, er det noget, jeg har lyst til, er det noget, hvor jeg kan kigge mig selv i spejlet, og noget, hvor jeg skal lade mig rive med på godt og ondt. Så vil jeg gerne komme ind på noget i dit private liv, hvis det er i orden. Mm. Og det er som om, at det her med at skulle være mor også har været inde over din måde at være her i Danmark på den her gang. Og at det er noget, som du har talt med din bedre halvdel om. Jeg kan tydeligt mærke, at det ikke lige nu, du er klar til det, men det er første gang i noget tid, at du overhovedet har kunnet rumme at tale om det. Mm-hmm. Så siger hun, at det er noget, Gustav og jeg har talt om, og det har vi, men det har vi sgu nok altid været meget gode til lige at afstemme. Men hun er også ret i, at jeg stejler slet ikke lige så meget ved tanken, som jeg har gjort før. Det er bare fordi, jeg vil sige, der sidder 2 styks, og faktisk er mere parat nu, end de har været. Jeg har jo stadig en drøm om, at jeg gerne vil have de børn i dag. Altså sådan, så må jeg også lægge 2 og 2 sammen og ligesom sige, så må du sgu nok gå med den. Jeg føler det som om, at der sidder en pigesjæl og en drengesjæl. Vildt. Så. Tusind tak. Selv tak. Det er helt klart, at hun var spot on med nogle ting, som det almindelige menneske ikke bare kan vide. Jeg har fået rigtig meget ud af det, og jeg tror, at det, jeg mest kan bruge, er, at det har mindet mig om, at jeg er på den rigtige vej. Jeg føler også, at du har en frygt for at give din kærlighed sådan set. Sådan. Jeg føler, det er en kvinde. Jeg føler, at det er ligesom overgivet dig til det. Nej, det har jeg aldrig prøvet. Det har jeg aldrig gjort rigtigt. Det er rigtigt. Jeg har aldrig nogen sådan, overgivet mig til det. Nej, aldrig. Jeg har ikke engang været i nærheden af det. Og jeg får sådan en følelse af, at det vil være utrolig stærk for dig, ligesom at få sluppet det der nede i den der underbevidsthed, som holder tilbage for det, fordi når du ligesom bare kunne slippe og være fri i det,
så ville du kunne skabe en enorm tryghed, og jeg føler også, at det også ville gøre, at din børns mor ville også overgive sig, altså at se, at du har så meget kærlighed og så meget at give. Men det er ligesom næsten, altså jeg føler næsten, bare du sms'er, så går der kortslutning på en eller anden måde. Altså I har ikke nogen særlig god kommunikation. Nej, ikke den bedste i verden. Og det er magtpålæggende for dig at få løst det, fordi det er simpelthen der, hvor du kunne give slip på det der kæmpe fiasko-følelse ind i dig. Giver det mening? Ja, rigtig, rigtig meget. Og jeg får sådan en følelse af, at jo før du rækker ud, jo bedre, fordi hun har også brug for den løsning. Og så behøver I ikke det der med alt muligt statssamt. Og det skal være mig, der gør det? Ja, fordi det handler ikke om dit ego længere. Nej. Tusind tak for det. Selv tak. Opsummeret vil jeg sige, at hele oplevelsen af har været rigtig positiv. Fordi at det var meget, meget anderledes, end jeg havde forestillet mig, det ville være. Det er ikke helt så cigøjnagtigt og okult, som jeg havde troet, det ville være. Jeg havde ikke regnet med, at de ville være i stand til at se noget som helst om os. Og det kunne de faktisk godt. De så nogle ting, jo. Jeg tror, det, der berørte mig mest, var egentlig, at ham her Sebastian, han blev så påvirket af min situation. Det var sådan lidt... Ja, det var ret vildt. Det, der uden tvivl har overrasket mig mest ved alt i dag, er, at alle tre klaverjante har påstået, at jeg var klaverjant. Og det kom bag på mig. Nu ved vi, at jeg har superkræfter. Det er fedt! Og det skal jeg øve i nat. Jeg har lyst til at høre noget om i morgen. Ja. Jeg vil også sige, jeg ved ikke helt... Men tak for i dag, I skønne mennesker. Tak for godt selskab. Begge to.